Er du klar? Hej, jeg hedder Mads. Jeg er 21 år gammel, og jeg sidder som supervisor på en af de mange opgaver, vi har heroppe ved 5R People. Jamen, jeg startede heroppe hos 5R People tilbage i 2022 som helt almindelig medarbejder, som mødebooker, og har været der igennem hele min gymnasietid på deltid, og blev så færdig med gymnasiet her sidste sommer i 2024, og har siden da siddet på fuld tid og sidder så nu som supervisor for 32 fuldtidsansatte for et af Danmarks førende forsikringsselskaber. Som supervisor sidder jeg nu med ansvaret for mine medarbejderes resultater, og for at de lykkes, og jeg elsker at se dem lykkes, og være med til at få dem til at udvikle sig og motivere dem i løbet af dagen, så de kan blive bedre og bedre. Det ved at arbejde her ved 5R People her til hverdag, det er helt klart det sammenhold, vi har heroppe, og den her følelse af fællesskab, og at vi hjælper hinanden, og virkelig føler, at man er en del af noget større. Nu sidder jeg selvfølgelig som supervisor heroppe, men har også siddet som helt almindelig phoner ude på telefonen derude. Og hvis jeg skulle give et råd til, hvordan man kan udvikle sig heroppe, så vil jeg sige, at det er at tage ansvar for dig selv og for dine kollegaer, vise en masse engagement, og så være nysgerrig og på tur at springe ud i nye ting og nye opgaver. Så har du i hvert fald en rigtig god chance for at vise, hvad du kan og hvad du gerne vil.